Hej, jeg hedder Christine Honoré. Jeg er psykoterapeut og coach, og i øjeblikket er mit fokus stress. Og grunden til, at jeg siger stress, så er det eksamenssituationer for rigtig mange mennesker, som læser til eksamen i øjeblikket. Det kan være folkeskolen, det kan være gymnasiet, det kan være universitetet, det kan være andre former for uddannelse, som du læser, hvor du føler dig stresset i forskellige situationer. Det kan være noget, du måske ikke synes, du er god nok til. Det kan være bare nervøsiteten, der kan gøre en så voldsomt dårlig, så man får opkastningsfornemmelser, ondt i maven, kvalme og en form for angst, som kan være rigtig ubehagelig. Det kan jeg hjælpe dig med. Vi har en masse forskellige metoder i NLP'en, psykoterapien, som vil kunne hjælpe dig hurtigt videre, så du vil have det meget bedre med dig selv i en eksamensperiode og til en eksamen. Jeg kan fortælle dig, at jeg selv er en lille smule nervøs her ved at så stå og skal snakke til et kamera og fortælle dig omkring det. Men også lidt sommerfugle i maven, og det er nok mere sommerfugle i maven, som gør, at det er lidt mere sjovt måske, det her. Så skal vi have dig til at gå fra følelsen nervøsitet og angst til måske lidt mere sommerfugle og glæden over at gå til eksamen, så vil jeg meget gerne have lov at hjælpe dig. Mit telefonnummer står herinde, og du er velkommen til at kontakte mig for en uforpligtende snak. Du kan også sende mig en sms, og det koster i hvert fald ikke noget, i hvert fald lige at tage en snak omkring tingene først. Så jeg vil meget gerne hjælpe dig til din eksamens stress. Lad mig høre fra dig, og så ønskes du en rigtig god dag.